Sådan der. Nå, nu har jeg snydt lidt her, fordi jeg lige skulle være sikker på, at det virkede, hvilket så sjovt nok ikke gjorde alligevel. Så jeg er lige gået ind i spillet en gang før som udgangspunkt, så vil spillet ellers starte op med en tutorial her, så den tager vi lige sammen, så I kan se, hvordan det vil være for jer, hvis I er så heldige at få adgang på et senere tidspunkt. Og muligvis også, hvordan det kommer til at blive den endelige version. I får echo, er der en, der skriver her. Jamen, ja, det var fordi, jeg lige havde streamen kørende selv samtidig. Hvis der bliver ved med at være echo, så må I endelig skrive det. Så må vi lige se, hvad vi kan gøre ved det. Det skulle gerne ikke være et vedvarende problem. Som sagt, jeg har lige set de første små sekunder her, hvor Jim Rayner han kommer gående. Ser noget bekymret ud. Over situationen. Fuldstændig overrun af Circle. Den er faktisk reddet. Where the hell am I? Han burde da være lidt tilfreds med at blive hævet ud i den der situation, vil jeg sige. I am Uther the Lightbringer. I will guide you through the trials of the Nexus. Nexus? So this is a Protoss thing? No, you see it's... Look, there is little time to explain. Powerful enemies are coming for you, and you must be prepared. Marker og Uther også godt selv kan se, at den er lidt svær at forklare den her. Og der må man formode, når spillet kommer på et senere stadie. Det er lidt bedre end sådan en stivstikker, sådan en statue, der bare nikker lidt med hovedet dernede. Og som man allerede kan se nu, så tænker man jo, at det ligner StarCraft 2. Der er nok ikke nogen tvivl om, det er bygget på den motor. Som sagt, jeg prøver at undlade at tale, når de snakker. Press the A key on the keyboard, then left click it. Plukker vi lige den lille bandit der. There surely will be more on your way to me. You can see them here on your minimap. Det smarte ikke er ud, han har stillet sig strategisk bag ved alle de der monster. Og I må undskylde min dårlige vane med sådan at gå tilbage og skyde på den her måde, men det er jo simpelthen, når man er vant til det, så vil man jo ikke tage nogen hits. Jeg ved jo heller aldrig, om der kan gemme sig et eller andet skjult achievement for ikke at blive ramt i tutorial-missionerne. Det må så have været noget healing, den der glowy orb, han lige snakkede om. Og som sagt, Nå, det er jo faktisk lidt interessant, at det også er for nearby allies. Det er sjovt, det er lidt et move Blizzard har taget med det her i forhold til de andre MOBA'er. Som jo er nogle af de mest modbydelige spil, hvis man tænker på communities, fordi folk altid går fuldstændig amok på hinanden, hvis de får muligheden. Er der så lidt mere fokus på holdet? De løber sgu i slow motion, de der. Undead minions. Beings that serve the demon lord Diablo. Der var endnu en Wrecking Globe. Lige før de håner også, vil jeg tro, vi har brug for den der. Men igen må man jo sige, at taget betragtning af det her, det er en tidlig alfa, ikke? Så er det jo helt vildt, den grad af, hvor lækkert det hele det ser ud, og hvor godt det kører. Jeg tror ikke helt, det svarer til andre spils alfa-versioner, det her. Nå, jeg lukker munden. Just hold your horses. Before I go into some place new, you gotta tell me what I'm getting into. Now, what exactly is this Nexus place? The Nexus is a cosmic storm where worlds collide from across time, space, and even dimension. More and more of us are being called into this enigmatic realm, tested in the forge of combat against others of equal merit. So, I'm here to fight things. And achieve glory. Det var meget sødt, at de faktisk prøvede at begrunde det her spil, der var bare ren All-Stars kaos med lidt lore. Men det er også sjovt, når man tænker på det move Blizzard har taget her, fordi de plejer altid at gå utrolig meget op i historien i deres universer. Og så laver de sådan en bazaar her, hvor det hele bliver blandet sammen. This is Raven Court, one of the Nexus's many realms. And here, I'm the last line of defense. I need you to press forward and take the fight to Diablo. Diablo? Stand against the Lord of... I wonder, how tastes your fear, mortal?
I wouldn't know. I'm not even sure you can actually taste fear. You will be devoured. Well, he doesn't make the best first impression, does he? Think I better teach him some manners. Godt, Jim Rayner. Han kan lære ham nogle manerer her. Det ligner da ikke umiddelbart et sted, hvor de sådan lider den store nød. Som børnene sidder der og nyder livet. Lige steger et fedt svin og sidder og slapper af. Okay, nu kommer den første ability på banen her. Lad os se, penetrating round. 60 mana, skill shot. Okay, så det er sådan standard, ligesom i... Eller standard er det jo ikke engang, for sådan her fungerer det meget, meget sjældent i Dota, men i LoL, der er det meget baseret på skillshots, altså hvor man sigter og skyder. Og så handler det om, at man skal ramme. Nu kan man jo så se, at det er meningen, at vi lige skal nedlægge de tre banditter der. Using your abilities will deal more damage than your basic weapon attacks. Nu er vi stille og roligt fremad. Jeg ved ikke, hvordan har I det? Vil I meget gerne se tutorialen her, eller vil I gerne bare videre til at se en rigtig kamp? Kan I jo lige skrive i chatten, lidt afhængig af, hvad I har lyst til. Som udgangspunkt er jeg jo vant til bare at brage igennem spillet, men det skal jo nok tages lidt mere maligt her. Nå ja, det er godt klar over, ja. Det kan jeg ikke gøre så meget ved lige nu. Ja. Men tak for det. Ja. Nå, så har vi fået en ability nummer 2 på banen. Han giver 20% attack speed i 12 sekunder til... Man kan jo lige så godt lære det nu, for man skal jo kunne det, når man så skal ind og spille mod andre spillere. Altså det her, det er jo virkelig babyskridtene. Vi sidder på træhjuleren. Og får en meget, meget blød introduktion. Men det er også typisk Blizzard ved nødigt tabe nogen på jorden. Nå, skal vi se, om vi kan lade være med at miste den eneste soldat her. Med lidt snille. Det ser da meget pænt ud. Arbejder vi også lige gruppe nummer 2 her. Stiller os strategisk. Smækker dem. Kører dem over på bedste vis. Godt. The Armenia, du bestemmer. Du får tutorialen. Det synes jeg egentlig også er meget fedt til at få en, som sagt, en blød introduktion. Nej! Puh. Så det er lige de to der, de hænger i med røven i vandskorben. Ikke ked af det, your newfound bravery, siger til Jim Rayner, fremtidens univers. Hvorfor? Jeg kan da lige måtte være viden til en tur rum, men det var lidt stramt med at nå vores deadline. Den deadline selv har sat. Nå, så skal vi trykke C for at unlock kameraet. Jeg ved ikke, om jeg har lagt mærke til det, men indtil nu. Jeg har kameraet trofuldt Jim Rayner rundt, når jeg er løbet. Men nu kan vi så åbenbart få lov til at... Og kigge lidt rundt. Jeg tror, at Diablo er op, så tror jeg, han sidder og hækler lidt. Måske løser han kryds og tværs. Nej, han har været smadret som så vanligt. He's injured. Now's your time to strike. Er lidt trist at Diablo han kan blive injured af 5 foot soldiers. Det ligner ikke den Diablo vi kender. Nå, så kan man trykke spacebar og komme tilbage til en Zero. Hvor vi så kan være vidner til, at samtlige af mine enorme armé på 20 mennesker, de har stukket halen mellem benene og skredet. Der er ikke et spor. Det var smart af dem, da de vidste mit fokus, det lige lå andet sted. Men nu kan I se, nu kan jeg trykke C, og så kan jeg enten gå rundt sådan her og se over hele kortet og trykke C, og så er den låst på ham igen. Nå, så skal du barberes. Diablo, han er sådan en typisk bybrian, ikke? Han siger en hel masse, men han kan jo ingenting, når det kommer til stykket. Ah! Ej, fy for helvede. Ej, nej, nej, man kan ikke komme videre herud. Nu når man får et slag ind. Nej. Ah. God damn it. Sådan lidt øm måde, han satte sig ned på der. This is not over yet. Use your hearthstone to join me. Det kunne han godt have sagt lidt før, Uther, kunne han ikke det? I stedet for, at vi skulle nedlægge Diablo 58 undead, at vi bare kunne have brugt vores hearthstone. Ja, god gamle Uther skulle sikkert lige teste, om vi var okay. Så. Now ain't this fancy.
This is the Hall of Storms. Heroes are summoned here when a battle begins. Our goal is to destroy the enemy's core while protecting our own from their attacks. Så begynder det at ligne et sædvanligt MOBA-spil det her. Og en fin lille troldmand der løber derimellem. Down this pathway and fight each other in countless waves of combat. Those coordinates fight's over. Sounds easy enough. Tell me, why are we doing this again? You know, you really shouldn't think so hard about these things. De har i det mindste nok selv ironi til at erkende MOBA-genren som sådan, den er fuldstændig åndssvag. Der er ikke nogen logisk forklaring på, hvorfor man år efter år skal vade den samme slagmark tynd og prøve at forsvare en eller anden trone. Og hey, det er The Butcher. Han har en grim hårdag der. Jeg har ikke fået morgenmakeupen på. Ikke den skarpeste kniv i skuffen heller. Our minions will help you press towards the enemy core. Det ved ham, den lille troldmand, han kan tricks. Udover at tabe sådan en lille health buff. But they'll always try to kill our minions first. Only assault a tower when our minions are nearby. Ja, det er jo nærmest ligesom i alle andre MOBA'er, det er som Uther, han lige fik sparket ind der fra siden, der man kun skal angribe tårnen, når der er creeps i nærheden. Fordi sådan, så tårnene de skyder på dem i stedet for på en selv. De er overraskende bløde, synes jeg. De smeltede for et godt år. Well done, lad. You have proven yourself worthy. Vi fejrer min sejr. I got a talent for making things explode. Minions of stone are no challenge. Now I will feast upon your terror. Oh yeah? Well, så kigger Diablo forbi igen. Feast upon my terror? Now that's twice, man. Now let me school you. You cannot eat fear or terror. They are what we call emotions. Mm-hmm. He right. No taste terror. You see? Stinky here gets it. Hvad? Skal jeg finde mig, at jeg bliver slagtet sådan der, uden til at kunne gøre noget? Wait a minute. Didn't I just die? Don't worry. Within the Nexus, death is merely a step. After a short break, you'll be revived and ready to... Selvom han lige står og lader, som om han er min ven. I don't mind if I join you this time. That should even the scales a bit. Not at all. Let's giddy up, partner. Jeg ved faktisk ikke, om Gul'dan han er med i spillet. Det kan vi jo se, når vi når til Hero Selection senere. Hvordan det ser ud. Okay, det er åbenbart sådan, det ser ud, når man er død. Og så kommer der sådan en lille counter. Han har en hængst. Og det har jeg åbenbart også. Stærkt. Jim Raynor til hest, det er ikke sådan hverdagssyn. You can dismount by pressing the mount button again. Jeg tror, der var nogen, der havde stylet en smule, så han også havde reddet på en hest. See what I did there? See what I did there? Nå, vi brager frem på vores hest. Der var lige lidt lag der. Stitches. Og de har så valgt ikke at kalde ham Pudge, det er jo klart. Men der er ikke nogen tvivl om, at de har taget deres hero igen. God gamle Pudge fra Dota. Han ville de ikke bare give til de andre. Med hans hook. Nå. Kom så her, dit skarn. Han tror, han kan slippe væk. But no. Det er også godt, at Jim Raynor er som en udstyr med så mange one-liners. Han gør gode gamle actionhelte, som Arne holder Sly til skamme. Han skulle level op der. Endnu et. Bader i level top. Kan man se, hvad level han er? Står der faktisk ikke rigtigt. Jeg tror lige, jeg rider op. Min hest lige rider lidt rundt om. Lige vise ham, hvordan. Nej. Fik jeg ikke lov til. Det hurtigt smidt af hesten igen. Se, der kan jeg godt mærke, at jeg nu præget det gamle spil, at jeg har lyst til at dræbe de der for at få guld, som jeg faktisk overhovedet ikke skal bruge til noget nu. Og der er mine buffs der. Oj. Og det er så ligesom i de andre MOBA-spil, at når den der begynder at skyde på en, så skal man lige ud, indtil ens creeps kommer. Så! Har vi vidne det første vundne spil, måske? Victory.
Min Doom, der falder med 2 grader for hver bid, jeg tager det. Så hiver han hele slænget ind. Så har vi, hvem er det? Det er Tyrael, og hvad fanden er det ham der? Og Nova. Åh, hvad er det ham der, han hedder? Ham der med hornen. Rensdyrfar der. Det må der være nogen af jer i chatten, der kan huske, hvad det er noget. Only kind I ever liked. Come on, Red. Let's see what you got. Smækker han lidt på rounds i skallen på ham. Victory. Nice. Første sejr i hus. Det bliver også lidt spændende at se, hvor meget ventetid der er mellem spillene her. For den skal jo finde 9 andre, vi skal spille sammen med. Og jeg ved ikke, hvor mange andre fra Europa, der rent faktisk har fået adgang til. I hope you're ready, Rainer. Malfurion, ja, der var den. As before, our goal is to fight the enemy team and destroy their core. Now the way I see it, there are 3 lanes to the enemy's base. We better make sure someone's covered. Det er nok standardformlen, det her med, at der er 3 lanes, hvor det hele foregår i. Altså 3 baner, man kan løbe af. Og så er der med altid sandsynligt også en jungle i midten. You've got it, lad. Once the battle starts, follow me and get ready to fight. Time to man up. Nå, så Uthan synes, jeg skal følge efter ham. Så spørgsmålet, om vi skal lægge ud med at være en outlaw. Jim Rayner, han er ikke kendt for at være en mand, der følger reglerne. Battle commencing in. Jeg tror også i højere grad lidt mere lun på Nova, når det kommer til stykket. 5, 4, 3, 2. Så har vi en 6 stemme, der tæller ned. Så går det løs. Det skulle ikke sådan. Nå, sådan der. Der var lige 2 sekunder, hvor alle holdt vejret der. To the battlefield. Det ved jeg ærligt talt ikke, Diamania, hvis jeg må være helt ærlig. Jeg tror vi er på et meget tidligt stadie, men det der er sådan lidt underligt med Blizzard, det er altså, de er jo så fandens populære, så for dem gælder ikke nogen normale regler, som der gælder for alle mulige andre spilfirmaer. Og når man kigger på det her nu, hvor polished det er, ikke? Det er jo fuldstændig vanvittigt. Whenever you kill enemy minions, heroes or structures, our team gains experience. Der fik hele holdet lige 58 XP der. This bar shows the experience of both teams. Nå, hvor smart, at man ser den samlede XP herovre. Our team levels up and we each grow stronger. Let's go get us a level then. Ja, jeg synes, vi skal bøffe et lille level. Og så er der sgu stimpacks. Den er så passiv. Hvad gør den? Healer Rainer for 200, når han er under 30% health og kan kun ske engang i 25 sekund. Og så er der sådan noget learn from the front. Hvad gør den? Enemies killed within a short time being damaged by Rainer reduces his cooldown by 1. Enemy heroes, de reducer med 10. Okay. Så kommer de stormende. Nej, vi skulle ildet an. Storebroren. Men altså, når man ser på, hvor langt det er nået, så vil jeg tro, at et godt bud er et par måneder. Men Blizzard vil også gerne skabe hype. Nope. Jeg vil gerne skulle lige smække. Ja, han scorer da ikke højt i intelligenstesten, Diablo. Hvor det er. Det er som at stjæle slik for børn, det her. Men det er jo også første gang, så vidt som jeg ved, at Blizzard har givet adgang til en tidlig alfa. Det plejer jo normalt at være lukket. Men der var jo så også en spilbar version af det her til BlizzCon i 2013, ikke? Så det er jo sådan, det er jo lidt mystisk størrelse. Men igen, sådan er det, når man er den største på markedet. Så kan man godt tillade sig at være lidt ligeglad med, hvad folk mener om den måde, man gør det på. Se, det er til gengæld ændring i forhold til Dota. I Dota, der ville det, hvis man begyndte at skyde på en hero, og også i LoL for den sags skyld, så ville tårnene begynde at skyde på en. Det gør de ikke her. Skal da lige arbejde lidt på den bot AI der. Men det gjorde de ikke her, sjov nok. Så man kan åbenbart skyde på heroes overalt. Tårnene giver ikke vildt meget beskyttelse. Se, nu er mit hold faktisk samlet level 5, og de er kun level 4. Men indtil er det bare som om, at jeg har auto-level-uppet, altså jeg ikke selv skulle vælge skills, men det er jo nok også, fordi vi stadig er på et lidt blødt stat. Jeg ved heller ikke, hvad de der nedenunder, de betyder. Der er sådan nogle små skjolde, det får vi sikkert også forklaret af Uther på et senere tidspunkt. Må vi se. Napper vi lige den lille troldkarl der.
booster vi lige hele holdet. Sjov, man kan også bare skyde muren der. Og så giver normal abilities åbenbart også skade til bygningerne. Ikke fordi de er vildt travlt, de der. Nå. We could use your help over here. We're going to encourage a few of these siege giants to join our side. Så står de alle sammen derude og nyder livet. Er på en lille picnic med et par giants. Defeat this camp. Hvad man skal slagte den der lille gris. Den overordentligt velpolstrede gris. Og tilfreds er den også. Okay, måden man overbeviser dem på åbenbart ved at give dem smæk. Så? Og der er sådan lidt battlefield-agtigt. Så er de med os. Så går der faktisk 3,5 sekunder, før de kommer igen. Det var sgu lang tid. Nå, han synes åbenbart, at vi skal herop, så smider vi lige op på en hest her. Nej, det ved jeg ikke. Jeg synes godt nok, at Diablon pusher lidt ind her. Så det er et meget smart element med den hest der. Jeg tror bare, vi smækker ham her. Jeg tror, vi kører direkte i fjeset på ham. Steamroller. Så, når vi lige har taget ham. Så går vi op. Ej, vi rider sgu lige. Det er nok sådan, at hvis man bliver slået på, bliver man smidt af hesten. Det vil jeg næsten tro. Nå, man skal slet ikke level den op. Okay, det var interessant. Jeg har med vilje heller ikke læst særlig meget om spillet, fordi jeg gerne vil have det hele. Det ligesom skulle være en frisk oplevelse. Jeg synes, det er så synd, hvis man nærmest allerede ved alt om spillet på forhånd. Der er sådan et eller andet, der er noget lidt sjovere ved bare at kaste sig ud i det, og så lære det på egen hånd. Og der er Malfurion. Med dem. Jeg fik åbenbart lige lyst til at prøve The Dark Side. Jeg vil måske sige, det var et lidt dumt tidspunkt at skifte hold på. Sådan som vi laver dem til grød her. Så er der sgu ulti, Hyperion. Som jeg selvfølgelig ikke har nok mana til, sådan skal det jo altid være, når man unlocker en ulti. Skal vi se, hvordan skidtet fungerer. Så er der sådan et barrage. Og Hyperion. Bombardement. Det bliver sgu sjovt at spille mod andre spillere, altså lige pt. Det her, det er jo simpelthen. Man vandrer jo bare igennem det. En strål i parken, som man siger. Nej, du sagde ikke noget, du ikke skulle, Tom. Altså, det er fint nok. Jeg har bare ikke selv undersøgt det. Så min viden er faktisk ikke så stor lige med hensyn til det her spil. Men med hensyn til alt muligt andet, når det kommer til MOBA-genren, så er jeg rimelig skarp. Hvis jeg selv skulle sige det. Det fortjente sådan en halvhjertet hoved. Se, nu vil jeg jo så normalt nok tænke, men jeg ved ikke, det er lidt som om bossene, de bare synes, at vi skal løbe ind der som aber, men jeg tror faktisk gerne, jeg vil tilbage og... Ej, okay, nu gør vi det. Vi kan heller ikke bruge hele dagen mod bots. Nu er vi sgu ind der. Som om kort er det, fordi det ikke er frit? Ja, det er det. Så vil det meget, det er meget sjovt, så vil det ikke så gerne væk fra Jim Raynor. Jeg tror, det er lidt overmodet det her. Jeg tror, Hormod står for fald. Ja, på den anden side, Illidan der. Han var godt nok ikke mange potter pisse værd. Det er meget venligt af dem, de sådan kommer ud på sådan en pæn lille række, en lille kø. Quad kill, kan vi få Penta? De har nok ikke kaldt det Penta her. Det er jo faktisk også lidt sjovt, at alle de forskellige spil, de skal have deres egen måde at kalde mange kills på. Af en eller anden grund, så ligger der også noget sådan proprietært i det, at man nødvendigt dele det med andre. Men I skulle ikke lige være for. Og hvis vi får 100 mana, så kan vi kalde Hyperion ind igen. Skal vi prøve det? Så får han lige Hyperion. Nå, den skyder fremad på den måde, så er den jo ikke meget. Vent der. Men skal man, altså, så vidt jeg kan se, så har jeg heller ikke nogen penge, så det ligner heller ikke, at jeg kan købe noget. Og der kan man se, hvornår de spawner. Det er faktisk egentlig en meget smart måde, man kan se, at de langsomt ligesom glider ind.
Man får lyst til at spørge Diablo, hvad han spiller dumt for her, ikke? Dumt spiller han der i hvert fald. Så. 21-0, altså det er også okay. Vigtigt at sagt Rampage, det kan godt være. Så er den måske også i Dota. Men det er jo bare sjovt, at de for eksempel i... Altså, double kill, triple kill, den kan de ikke rigtig komme udenom. Men i hånd og i Dota, der hed det noget lidt forskelligt. Lidt afhængig af, hvad de lige følte for den dag, tror jeg. Så! Game nummer 2 mod bot til posen. Det fejrer vi med en bid af min dune. Hvis I har nogle spørgsmål, eller noget, som I synes, jeg skipper lidt hurtigt henover, som I gerne vil tænke, siger I bare til. Finder vi ud af det. Det var simpelthen tutorialen. Så er det nu, vi skal ud og hilse på andre spillere. Altså sagt mellem mig og jer, så håber jeg jo på, at fordi jeg har spillet så mange MOBA-spil, så er vi i stand til bare at blæse til toppen i dag. Skrabe skyerne, men nu må vi se. Så tror jeg, vi er på play deroppe. Og så er jeg simpelthen fanget i kun at kunne spille practice. Jeg håber, at de andre også er åbne. Det er de måske ikke. Q1 er vanet på. Det er fordi, vi er i Europa. Det vil jeg være trist over, hvis det kun er practice. Men det kan måske være, det er fordi, det er den første. Nej, der står reach level 2. Reach level 3. Der undviger vi da lige den kugle der. Der frygtede jeg aften ville blive lidt kedelig. Nå, den skal lige downloades. Så kan vi jo sidde med Alit. Så kan jeg faktisk snakke lidt om, altså som jeg også skrev i, det ved jeg ikke, om jeg har set på Eurogamer, men til aftens stream her. Og skrev en lille teaser. Om at det egentlig er lidt sjovt valg af Blizzard, at de nu går ind i MOBA-genren. Fordi i virkeligheden, hele MOBA-genren, den startede originalt med Dota, som jo bare var et custom-made map i Warcraft 3 i virkeligheden. Forstået på den måde, at der var nogle spillere, der sidder og lavede et kort, som de synes, der kunne være sjov at lave. Og så begyndte folk at spille det, og til at starte med hed det ikke engang Dota, det hed faktisk noget andet. Altså, jeg tror, vi er helt tilbage i 2003 måske, 2004. Der har også været en lignende mod allerede til StarCraft 1, hvor vi jo er i 2D'ens æra i virkeligheden. Nå, men den her mod, den blev så mere og mere populær, samtidig med alle mulige andre mods også blev populære. I virkeligheden er det i vid udstrækning også Tower Defense, der er opstået i de her Warcraft 3 mods. Det var fordi, de havde en editor, som var relativt let at begribe, og det var et super populært spil. Så voksede den her Dota, det her map, i popularitet. Og på et eller andet tid, så kom en form for organiseret element ind over. Der begyndte at være nogle hjemmesider, der vidste, at der var et stort marked her med mange spillere, og det var et rigtig kompetitivt spil. Så de sørgede for at organisere ligaer og turneringer og... Og igen, det var jo dengang faktisk, hvor internettet stadigvæk var i nogenlunde sin spæde alder. Jeg tror måske, at vi havde lige akkurat fået ADSL på det tidspunkt. Jeg ved godt, nu lyder det som om, jeg lige er ved at hive kridtpiben frem fra inderlommen. Men altså, det er ikke helt der, vi er. Men det var på et tidspunkt, hvor man stadigvæk spillede meget på netcaféer. Det er lidt dødt, det fænomen, som jeg forstår det nu. Og på netcaféer, der sidder man jo meget og kigger på, hvad sidemanden spiller. Og før det, der havde det altid været Counter-Strike. Warcraft 3 som spil, det var hårdt i multiplayer. Det var svært. Det var en hård konkurrence, ligesom med StarCraft. Der skal man have nogle gedigende nosser, eller noget tilsvarende for det kvindelige køn, for at kunne spille, fordi det er hårdt og udtrættende. Gud, hvor skal den downloade meget? Kan jeg vide, om der står ikke rigtig noget, men vi venter meget tålmodigt. Jeg kan heldigvis blive ved med at snakke længe her. I må sige til, hvis I gerne vil have svar på noget andet. Nå, men det var rigtig hårdt, så de her custom-made maps, de var lidt lettere at gå til. Og Dota blev mere populært, og der var mange, der spurgte Blizzard, om Blizzard havde tænkt sig at tage fat i det her spil og gøre noget ved det. Og Blizzard svarede aldrig på de her ting. Det var dengang, hvor spilbranchen var stadig ret lukket på det tidspunkt. Nu er det hele jo taget et skift i langt højere grad over mod, at man gerne vil henvende sig til spillerne og med Kickstarter. Der skal være en dialog. Folk skal være med til at udvikle spillene, og det ser vi jo i vid udstrækning med den måde, som der er en masse early access, hvor man kan komme ind i spillets alfa-faser, hvor man kan være med til at lave afstemning om, i hvilken retning spillet det skal bevæge sig. Og det havde man ikke dengang. Dengang der læste man om et spil i et computermagasin, og så krydsede man fingre og håbede på det bedste og glædede sig helt vildt. Og så måtte man se på, hvordan det blev. Så jeg tror måske, at Blizzard de red der på deres gyldne høje pony og tænkte, at de kunne slippe for at,
Du vil gerne svare på menige spørgsmål. Nå, jamen det er jo fordi, jeg bare sidder og snakker. Jeg sidder med mit salige blik og min visdom, som jeg øser ud af. Jeg kommer fra København, i virkeligheden fra Frederiksberg, hvor jeg har boet næsten hele mit liv. Vokset op på i Indre København, indtil jeg var 4, og så flyttede jeg til Frederiksberg. Det ved jeg ikke med de mærkeligste udtryk, man samler jo lidt op hister her. Er der blevet spurgt om andet? Altså, du skal endelig sige til, hvis du gerne vil have et lille dictionary til, hvad jeg siger, hvis jeg bruger nogle for kryptiske ting. Nå, men vi nåede så til det her med... Det kan også være, at jeg skal forlænge den her historie lidt. Hvis ikke den her, den snart er ved at være færdig med at downloade. Jeg ved, at man kan se en downloader herude. Nix. Vi venter. Og på et eller andet tidspunkt, da Warcraft 3, det begyndte at gå lidt ned ad bakke igen. Da det begyndte at blive... Altså, tiderne skifter, og der kommer nye spil, og Warcraft 3, det mistede sin popularitet. Så var der nogen, der begyndte at indse, at den her måde at lave spil på, hvor der var nogle helte, og der var nogle computerstyret små mænd, der løb rundt, som man fik guld af at dræbe, og hvor der var en stor base i hver side, som det gik ud for de her to hold, om at prøve at få fat i modstanderens af. Så den var måske ikke helt så dum. Jeg tror, det første spil, der udkom, det hed Demigod. Og Demigod, det var sgu ikke særlig godt. Det var et forsøg på at... Det var et forsøg på at lave... På at lave MOBA-genren om til et spil, der kunne stå alene. Altså, som ikke kun var et kort. Som ikke kun var... Nu sad jeg lige og kiggede med på streamen. Det var derfor, min tankestrøm den lige stoppede. Men som ikke kun var et kort, men som altså var et spil i sig selv. Og Demigod, der var en del, der købte det, og som var sådan rimelig positivt stemt over for det, men det havde sgu ikke rigtig, hvad der skulle til. Der var for få helte, og spilmekanikken var ikke så... Det var sgu nærmest dårligere end Dota i Warcraft 3, så de fleste folk, de tog lige en smuttur forbi, de vendte lige og tænkte, er det her, jeg skal spille? Nej, det var det så ikke. Det var lidt for skodet, det var lort. Og så hoppede de så tilbage på Dota-vognen. Men så begyndte der at komme lidt mere seriøse contests efterfølgende. Så kom der blandt andet Heroes of New Earth, Hun, som var i en uendelig lang beta, hvilket gjorde, det var gratis at komme til at spille, og det samlede rigtig, rigtig mange spillere. Jeg tror, da det peakede, var der måske 600.000 online samtidig. Men det delte også vandene lidt, fordi virkelig det, som Hun, de havde gjort, det var, at de tog bare alt i Dota og råkopierede det. Altså fuldstændig som polakker, undskyld, hvis der er nogen polakker i chatten, det er dansk udtryk, der hvor jeg kommer fra, det mystiske sted i Indre København. Men de stjal simpelthen med arme og ben, de tog heltene. De to abilities, de to game-mekanikken. Og altså, man kan jo sige stjal eller stjal, for de lavede deres eget spil, og gav det ligesom deres egen udklædning på. De sørgede for, at heltene mindede om heltene i Warcraft, men de var ikke fuldstændig identiske, rent grafiske. Men det var præcis den samme underliggende spilmekanik. Så var der ligesom dem, der var true. Det var i bedste hip-hop-stil, så var der West Coast og East Coast. Der var nogen, der ligesom holdt fast i Dota, og så var der nogen, der hoppede med på den nye bølge. Og på et eller andet tidspunkt i det her, så udkom LoL så også. Og LoL var jo for alvor noget, som der blev fnyset af i hardcore-kredsene. Det var jo et børnespil. Altså, det var jo for folk på 10 år. Det var mentalt retarderet på det nærmeste, ikke? Altså, kunne folk ikke se, at det var tegneseriegrafik? Og kunne folk ikke se, at spillelementerne... Man kunne ikke deny creeps. Forstået på den måde, at de der små computerstyrede enheder, der hele tiden kommer i bølger i... I det gode gamle Dota, der kunne man dræbe dem selv, og når man dræbte dem, så gjorde man sådan, så modstanderne ikke fik særlig meget XP, de fik ikke nogen penge for dem. Det var et stort element af Dota, det var der ikke i LoL. Og den mekanik alene, den var nok til at få de fleste ortodoxe Dota-spillere til bare at vende LoL-ryggen og tænke, det gider vi simpelthen ikke bruge tid på. Men alligevel, så var LoL free to play og lidt mere let at gå til, og det fik så hævet en del spillere til, og så begyndte det stille og roligt at tage fart. Og igen, jeg sad fast i Hun på det tidspunkt. Jeg var en af dem, der havde sprunget videre fra Dota til Hun. Til stor forargelse for mange af mine gamle Dota-venner, der ikke kunne forstå, hvordan man kunne gøre det. Hvordan man kunne svigte sin mor på det nærmeste. Jeg var på Hun-vognen, men der var samtidig en divide mellem Hun og Dota, og så LoL, som var det her tegneseriespil. Og jeg ville ligesom ikke rigtig anerkende LoL. Uden nogensinde at have spillet det, var jeg meget, meget hurtig i diskussioner til bare at proklamere, at det der bras, der var nogen, der havde lavet, det skulle jeg i hvert fald ikke begive mig ud i. Det der flashspil faktisk, som alle andre på redaktionen her hos Eurogamer nu kalder LoL. Men så min roommate, som lige var herinde tidligere, gud for downloaderen længe. Altså jeg er virkelig ked af, at I sidder så mange, der ser med derude og havde håbet på at se mig spille, og så skal I bare høre mig snakke i stedet for. Det er jo ikke et radioprogram, det her. Men det må I altså leve med. Det er simpelthen fordi,
at jeg startede spillet op samtidig med jer her. Det var fra starten, det var den ægte oplevelse. Og jeg vidste ikke, der gemte sig sådan nogle her hurdles under overfladen. Jeg tænkte, glæder jeg mig, at jeg er 100 megabit ned, så hvis det er nogen trøst, så skulle det gerne gå stærkt. Så stærkt, som det nu engang kan. Nå, men så prøvede jeg så LOL, fordi min roommate, han var meget insisterende. Han sagde, nu har du spillet hånd altid, du har sagt så meget skidt om LOL, men du har aldrig nogensinde prøvet det. Og det måtte jeg jo egentlig erkende, det var sgu egentlig lidt tyndt, ikke? Det var lidt hyklerisk at sidde og sige noget om et spil, og så ikke engang selv have prøvet det. Det var lidt tyndt i toppen, så jeg besluttede mig for at prøve det sammen. Jamen, jeg kunne faktisk godt se det sjove i det. Jeg kunne godt se det sjove i, at man ikke skulle vente 90 sekunder, når man var død, og at man ikke skulle løbe tilbage sådan hver gang. I LoL der er det sådan, at man hele tiden har en teleport, ligesom det også er her, hvor man har en Hearthstone, en Hearthstone. Jeg ved ikke, hvad der skal til for at tilfredsstille vores folk i chatten. Men i Dota, der hvis man ikke havde købt det, der hedder en Town Portal, Town Scroll, et eller andet, så skulle man simpelthen løbe hele vejen tilbage, altså man skulle trave, det var forfærdeligt, det tog 100 år. Så der var også meget mere af sådan et element af, skal jeg blive i min lane, skal jeg blive hængende, selvom jeg har mange penge, som jeg er meget nødig ved. I Dota var det også sådan, at man mistede sit guld, når man døde. Noget af det i hvert fald, en procentdel. I LoL der beholder man sine penge, i Dota er bare meget mere hårdt og konsekvent, end LoL var. Jeg kunne godt se, det er tiltalende, det er lidt tillokkende. Sexet ved næsten, nej, men ved LoL, så jeg begyndte at skifte over til LoL. Og lige pludselig, så begyndte LoL at have nogle imponerende tal, som jeg tror det var der, hvor Blizzard de lige pludselig begyndte at få øjnene op, dels med hånden, men mine damer og herrer, sker der noget. Så har vi sgu downloadet det, der skal downloades. Hvad siger I? Skal det være Tyrael? Skal det være Uther? Skal det være Gaslop? Jeg vil lige sige, at nu har I fået starten af historien. I får fortsættelsen senere hen, hvis jeg overhovedet kan huske, hvor jeg er nået til. Skal det være Gaslop, der er Tinker? Han er en fin lille fyr. Eller skal det være Falstad, the Greifenreiter? Jeg formoder, at det skal læses på den måde. Jeg venter lige til, at I kommer med nogle inputs i chatten. Jeg vil så nødig vælge, uden at have jer med. Jeg ved ikke, hvornår I ser det her, foruden det. Som sagt, hvis der ikke er nogen, der skriver, så vælger jeg selvfølgelig selv. Der bliver kaldt Uther. Der bliver udelukkende kaldt Uther af en mand. Så tror jeg sgu, vi går Uther. Selvom jeg altid har foretrukket Ranged Heroes. Det er jo også sådan, som det er i de fleste MOBA-spil, at der er to typer overordnede heroes. Der er Ranged, som er, kan skyde på afstand, altså med en bue, eller i det at spille sig med et gevær. Det er jo sådan et underligt univers der, hvor der er plads til det hele. Eller melee, hvor man skal ind og slå med næverne, eller smække med en ordentlig hammer, som den her lige fladmæs nogen. Vi tager Uther og trykker ready. Og så leder den efter en kamp, der starter game ready. Det gik sgu stærkt. Du var lidt for sent på den, Mila Dyrf. Det må blive næste gang, så napper vi Tyrael. Nå. Lad os se her. Vi skal befri det Dragonshire. Jeg ved ikke, hvor mange kort de har, om de kun har et, eller om de har flere. Men her der skal vi åbenbart, der er nogle skrin, vi skal kontrollere. Og befri the Dragon Knight. Choose a talent. Så kan vi få ham ud af sit fængsel der, og så skal vi åbenbart bruge dragen til... Hvad, kan vi ride ud nu, eller hvordan? Det kan vi godt. Vi skriver lige, hi there, peeps. Let's bring these suckers down. Starter vi lige med at forholde til at bonde lidt. Lige laver lidt mailbonding her. Og indtil videre bliver jeg bare mødt af tavshed og stillhed. Det var meget godt. Det kan også, vi skal prøve på en anden måde. Did you have a nice day? Sådan en dejlig venlig amerikansk introduktion. I am eating a kebab. Det skal nok åbne op for nogle spørgsmål. Det er sikkert Ved I hvad jeg lige har glemt? Det er jo, at jeg sidder og spiller sammen med nogle AI's. Det var lidt pinligt, kan man sige. Jeg sidder og skriver til computerstyret. Hold med mig nu. Så det er en god forklaring på, hvorfor der ikke er så meget respons. Nå, men med lidt held, så bliver vi level 2, så vi kan spille en practice kamp sammen med mennesker, som jeg kan sidde og fortælle og spise en kebab. Nu løber vi 3 ned i bunden. Så løber jeg op her til Tyrael og joiner ham i kamp mod Arthas. Nu ved jeg jo så ikke, hvad mine forskellige abilities er.
Jeg har Holy Light, kan jeg se, hvor jeg healer en ally. Kan jeg heal sådan en der? En creep? Ja, det kan jeg faktisk godt, så kan jeg pushe. Så har jeg Holy Radiance, der giver skade i en linje. Ja. Arthas, han kan ikke lide den hellige magi. Så har vi Il Hammero of Justice. Hammero of Justice, der stunner. Og så har jeg en combat trait, som er, når jeg bliver dræbt, så bliver jeg udødelig i en kort periode. Og noget med mine attacks, de healer og sådan noget. Nå, jeg er ikke så godt mod fjenden. Prøv at se den her sokker. En skuffel. Han er fuldstændig færdig. Kan man heal sig selv, hans tro? Og det kan man sagtens. Så. Se, vores hold er allerede på level 3, og de er kun på level 2. Se, man kan faktisk også man kan bruge alle abilities på towers. Det er virkelig et sjovt valg. Og nu står jeg så og tanker det hele. Og hvis I er nogen, der er helt nye, som de siger i Aalborg, der hvor Mania kommer fra, så vil det at tanke, det vil sige, at man er den, som tårnene fokuserer. Det vil sige, det er en, de slår på. Og det er jo altid noget skidt. Og man vil meget nede i sådan en stor energikugle. Der sidder du op mellem øjnene. Nå. Af en eller anden grund, så beder han om hjælp heroppe i toppen, så lad os se, om vi ikke kan løbe op og hjælpe ham en smule. Der er sådan nogle lidt sjove buske der med æbler på. Vi maler den rose røde. Oh, det er Tychus. Det er en anden klassiker fra Blizzard StarCraft, hvis I spillede det. Nu vil jeg nu... Oh, jeg kunne komme til at spoile noget historie, det var jeg meget, meget tæt på. Han er en fin fyr. En stor brute. Der uden tvivl får smedet lidt ned i fitnesscenteret. Nu er jeg altså lige ved at komme i gang med min lange fortælling før, hvor jeg skulle også hoppe til hest, stige til hest på min noble gange. Nu kan vi se, nu de to hernede. I kan se, der er minimappet hernede til højre. Det er altid rigtig vigtigt i alle MOBA-spillere at kigge på minimappet. Hvis man er en god spiller, så skal man i virkeligheden kigge cirka lige så meget på minimappet, som man skal kigge på, hvad der foregår på ens egen skærm. Så man hele tiden er med i, hvad der foregår på ens hold, og det sådan, så man ikke bliver ganket. Og med ganket der forstås, at der for eksempel, hvis man står alene i en lane, at der så kommer nogen ned bag ved en. Og det skal man jo så kunne se, hvis man lige pludselig ser, at der plejer at være to fjender oppe i toppen, og de er væk. Så skal man til at tænke, hvor fanden blev de af, ikke? Og det er så som oftest, fordi de prøver at luske, som de er, og snige sig ned bag ved en og dræbe en. Og det vil man jo nødig give dem chancen for. Det her, det er sådan en klassisk mirror, hvor jeg i virkeligheden tæver mig selv. En lidt mere ringe Uther. Bum! Det er også et lidt sjovt valg, det her med, at alle på holdet faktisk får benefits af at hero kill. Normalt plejer det at være sådan, at alle MOBA-spil, de lider af, at folk de sidder og skriger STEAL, fordi man plejer at få penge for at dræbe en anden hero. Og nogle gange så er det også fuldt ud berettiget. For eksempel så har man fået en helt ned på 10% liv. Man er aset og maset og trasket og kæmpet for at få ham ned på 10% liv. Og så kommer der lige en lille fræk Tyrael flyvende ind og slynger et lille fimset lysende svær. Der så stjæler killet alle de penge, der hører med. Men det er en saga blot i Heroes of the Storm her, fordi alt simpelthen er delt på tværs. Jeg er lidt lav på mana-reserverne her. Ja, som Thompson siger, det var meget godt gået af Uther. Men på en eller anden måde også ret godt, det ikke var sådan i Blizzards lore, for så det skulle være en kort fornøjelse. Så har der ikke været så meget hent i Wrath of the Lich King-udvidelsen. Hvis Uther han lige havde sagt goddag, men hvis jeg husker rigtigt, og det er et så gammelt spil, så det må man vel gerne spoil, hvis det er et spoil, så dør Uther, der gør han ikke det. I sådan en situation, hvor Arthas han er korrumperet som altid. Arthas han er jo the spoiled brat lidt. Han tror, han kan redde verden ved at vende sig til the dark side. Der er meget mange Star Wars undertoner. Og så tror jeg faktisk, hvis jeg ikke husker helt forkert, at Uther han dør i et forsøg på at redde Arthas, eller stoppe Arthas i det, han gør. Ui, hvis man kontrollerer begge de her, så aktiverer man statuen. Det var det vi skulle prøve på. Så jeg ikke lige kunne få aktiveret statuen. Så kontrollerer vi det her skrin, og så prøver vi lige at løbe op og nappe det andet i toppen. Det virker som en god idé, synes jeg. Prøver vi at ride forbi Tyrael. Vi stikker ham lige en high five på vejen. Så på wingy guy. Og så rider vi videre op her. Så håber vi på, at de ikke lurer, hvad jeg har set. Nej, bliver lige nødt til at løbe ind og dræbe Tychus her, som han står der. Og frister med sig lidt i liv. Bang. Sådan. Så
skulle dragen i midten gerne blive vagt til live. Lad os se. Okay, vi skal lige ind og right-klikke for at unlock ham. Uthan var på vej tilbage i basen for at tage et lille bad, en lille slapper i stedet for. Men det får han sgu ikke lov til. Så. Får jeg så lov til at spille den, monstro, eller er det bare en passiv gut, der vandrer rundt? Nå, jeg får sgu lov til at spille den. Det her bæst. Så kan vi lige se de tre hernede. Mon dragerydderen her, han kan stige op på en lille hest. Ej, det kan han ikke. Han kan noget flame breath. Noget savage charge, det lyder som om han stormer ind. Okay, han kylede ham der af helvede til. Han forsvandt jo vitterlig. Men jeg tror ikke, jeg dræbte ham til gengæld. Men han fløjter godt nok herfra til Faxe ladeplads. Jeg tror lige, vi smider ham lige afsted igen, fordi det er sjovt. Den har godt nok også meget liv, den her. Det er en bøf, skulle jeg lige hilse at sige. En bøf, Hans. En beefcake. Banken ham væk igen. Der er noget ret morsomt at blive ved med at smide den sagesløse. Hvad er det, han hedder ham, den lille? Jeg føler mig som om... Nej, det var det. Nå. Det var sjovt, så længe det varede. Men vi fik da også rigget lidt havoc. Destruerede lidt. Spillet er frosset. Er det frosset? I kan forhåbentlig godt se med, hvad der sker her nu. Det er fordi, jeg får lige i chatten. Ej, men det var måske fra tidligere, der hvor vi sad og ventede på, den downloadede. Men i bedste Uther-stil, med korrekt send, så vidste vi jo, at patient was a deed. Så. Der er sådan en utrolig dejlig hunden overgået rundt på en lille pony her. Bare lige for at vise det. Den ryger så hurtigt af den igen. Normalt plejer det også at være sådan, at hvis man dræber modstandernes barak, som det her, som jeg formoder det her, så bliver vores creeps stærkere. Altså dem, der kommer ud her. Skal vi se? Næh, det er stadig bare en lille fesen troldmand. Men det kan være, at de måske ikke får nogen længere, så. Hun bliver da godt nok også. Der er en dejlig ragdoll-effekt, det her. Man føler virkelig, at man får smæk fra skillingen fra tid til anden. Når de sådan kurer hen ad jorden. Hvor er jeg henne? Jeg står der. Det er en klassisk nybegynder i MOBA-spil. Det er man faktisk, fordi der står så mange helte på skærmen, men man overhovedet ikke har nogen anelse om, hvor man selv er. Man sidder bare og trykker til højre og venstre. Nå, det er lidt som om, vi falder fuldstændig fra hinanden her lige nu. Ja, vi smutter. Det er ikke så, tror jeg, ja. Hun stoppede mig. Sådan klarer det også altid at være, hvis man bliver slået på, mens man prøver at teleporte tilbage. Jeg skal vælge et talent jo. Så en eller anden form for levels er der. Basic attacks giver 5 mana, eller reduce the cooldown. Vi har reduced the cooldown af min stun. Ej, vi har fået masser af ting og sager. Spirit, enemy takedown, som er... Jeg kommer jo aldrig i spirit form, for jeg dør ikke. Det er slet ikke relevant. Divine shield. Okay. Nå, det er min ultimate, det her. 475 damage, vi skal hammer. Burning, jeg har fået masser. Det var dig, Thomas, der lige narrede mig lidt der med at sige, at man slet ikke skulle vælge noget. Enemies that you haven't had your speed. Så kan man kaste den på fjender, som en healing skade, i stedet for at tage den her. Det tror jeg måske er sådan noget, man løbende lige skal følge med i stedet for man skal sidde og vælge. Sådan en solid mængde samtidig. An enemy has been slain. Nå. An enemy has been slain. Vi laver ikke knivtangsmanøver, der går op i toppen, mens de alle sammen er nede i bunden. Den har de aldrig set komme. De er bots. Nu prøver vi at bruge. Så. Svinger han der hammeren. Det vil sige, det er ikke mig, der er med til at skabe den her lumre stemning i chatten. Det står I helt selv for. Ja, lad os se, om vi kan få ryddet ud i de her strukturer her.
Hvad tænker I egentlig umiddelbart, når I ser spillet nu? Jeg synes, det er meget sjovt. Jeg har lidt svært ved at vurdere sådan, hvordan det kommer til at være i forhold til de andre spil. Hvad det her, det ligesom skal bringe på banen. Det er jo underligt det der med, at man ikke selv leveler op. Altså, jeg kan se, at tallene de er blevet større i takt med, at jeg er gået level op, men... Det mystiske det der med, at man ikke selv skal vælge, det plejer også at være et stort element af de andre spil. De andre MOBA-spil, det er, at man sådan gradvist... Hvorfor løber jeg så langsomt? Men af de andre MOBA-spil, det plejer at være et stort element, at man sådan skal finde ud af, hvornår man gerne vil vælge de forskellige evner, man har. Så man for eksempel skal finde ud af, at man gerne vil have en healing til at starte med, eller om man gerne vil have en skadesmagi og sådan noget. Der er et eller andet, der får os til at løbe absurd lang Town Hall slow. Jeg ved, om det er noget, der er kun derinde. Eller er det fordi, jeg skal tilbage til basen? Er det måske sådan noget? Nu prøver vi lige at gå tilbage til basen i hvert fald. Vi skal også kunne hjælpe til i bunden. Jeg er simpelthen vedvarende slået. Der er ikke nogen, der ved hvorfor. Nu forsvandt det. Og de er da også kommet langt ind i vores base. Jeg kommer. Uther til undsætning. Ja, Arthur, du tror, du kan slippe væk. But not on my watch. Jeg tror måske en casual MOBA i virkeligheden kendetegner det her spil rimelig godt. Fordi de har jo fjernet mange af kerneelementerne. Jeg tror lige, jeg tager den der drage igen. Der var noget dejligt tilfredsstillende i det. De har fjernet mange af de elementer, som ligesom normalt kendetegner Dota eller MOBA-genren. Med at de har fjernet det der med at købe items, og de har fjernet det med at vælge spil og sådan noget. Så det er nok meningen, det er sådan et spil, man lige skal tage sig en hurtig runde af. Det er klart mere tilgængeligt, men det der, altså, tilgængelighed er jo altid, som jeg ser det, et double-edged sword i virkeligheden, ikke? Fordi jo mere tilgængeligt et spil er, jo mere har det også tendens til at miste holdbarhed. Fordi så er det ikke lige så komplekst, og så gider man ikke spille det lige så meget. Altså, fordi så har man, når man så har spillet 10 spil, så har man ligesom prøvet, hvad spillet havde at byde på. Og det håber jeg bestemt ikke, det jeg kommer til at lide af. Og det vil heller ikke ligne Blizzard at lave et så korttænkt spil, kan man sige. Så der er nok helt sikkert nogle elementer, som jeg først lige skal få en fornemmelse af på et senere tidspunkt, ikke? Når jeg lige er kommet lidt længere ind i det. Så fik vi lidt ud af det ukrudt også. Ej, den her drag, den har jo nærmest uendelig liv. Man skal jo bare... Hvad er den her? Rubble Maker. Så mistede jeg ham igen. Det er godt sandt. Man når altid lige at... Og blive helt hooked på ideen om, at man kun skal være i den der form, og så mister man den igen. Nej, jeg ved godt, jeg spiser, men jeg er snart færdig med den Doom. Den er heller ikke... Den er lidt sløj. Ja, det sgu. Jeg ved, det er som om, hvis man kommer tæt på dem, så kan de måske ikke skyde eller et eller andet, når der kommer den der bombe over dem. Det synes jeg er lidt svært at vurdere, hvad det lige præcis handler om. Det er ikke fordi spillet sådan er ved at flyde over med forklaringer sådan set, selvom det er rimelig let på nogle andre tidspunkt. Ja, vi må virkelig krydse vores små pølsefingre for, at vi bliver level 2 efter det her spil, så vi kan komme til at møde nogle andre mennesker. Kan man egentlig skrive til modstanderne, eller kan man kun skrive til allies? Jeg tror kun, man kan skrive til allies. Og det er sådan set et valg, som jeg godt kan forstå, at mange af de her spil er begyndt at tage mange MOBA-spil. Altså det er det, som jeg var lidt inde på tidligere, at MOBA som udgangspunkt altså fordrer, at folk kommer til at sidde og skælde og smælde ud på hinanden og kalde hinanden de grimmeste ting overhovedet. Det er så glad for, at du har, Amania, fordi jeg opfordrede jo til, at man skulle have popcorn også. Jeg lagde op til, at det var sådan en scream, den skulle ses. Nå, men nej, det er de fleste selv lol, man skal ikke lade sig narre dens candyfloss-indpakning. Den er, altså, der er jo nogle af de 15-årige der, som simpelthen siger ting, som er en kaliber, som selv voksne mennesker ikke havde drømt om, at man kunne sige, fordi de bliver så rasende over, at de selv føler, at de spiller godt. Men man er tvunget til at spille sammen med fire andre spillere, og hvis de så spiller af helvede til, hvis man føler, at det ofte er dem, der sidder og hyler og skriger over andre spiller dårligt, de spiller ikke et hak bedre selv.
Men hvis man føler, at man selv gør en rigtig, rigtig god indsats, og de andre de bare er så dårlige, så kan man ikke gøre nok alene, fordi det er et spil, der det er simpelthen det er afhængigt af, at alle arbejder sammen, og alle kan finde ud af det, der skal ske. Og derfor så bliver man naturligt pissehamrende sur, ikke? Også fordi ofte så i andre MOBA-spil, så sidder man jo og spiller i 40 minutter, 50 minutter eller sådan noget. Så der er altså lang, det er en lang sej tur ned ad bakken, hvis det går skidt. Nå, så skal vi se, om der er level up. Jeg ved ikke, hvordan levelsystemet fungerer. Lad os se her. Play a practice game. Scorede vi lige 50.000 basøger. Og skøjter direkte videre til level 2. Og så kan vi spille sammen med andre spillere mod AI's. Det var jo alt, hvad et barn nogensinde havde drømt om. Og vi får samtidig level 3 med i posen. Der var lige en ekstra ærte i bøssen dertil. I Intermania, det er ikke et udtryk for, at jeg ikke er glad med, eller at jeg ikke accepterer homoseksuelle. Det er simpelthen et udtryk for en jagtbøsse. Altså, der er et ekstra skud i den. Bare lige for at afklare den. Vi skulle nødigt blive vurderet til at være politisk ukorrekte her. Okay, man får da godt nok belønninger med her, hva'? Der ryger den ene appelsin i turbanden efter den anden. Så! Hvad blev det til? Solo kills, det står der slet ikke noget om. Det er de måske ikke glade endnu. Så prøver vi at sige leave. Og nu vil jeg så have jeres vurdering her, om vi skal tage et, hvor vi starter med at spille sammen med nogle andre mod bots, eller om vi bare skal gå direkte til at spille mennesker mod mennesker. Hvad siger I til det? Nu venter jeg lige til, at jeg ved, der er lidt forsinkelse på her på Twitch, så I får lige lidt tid til at svare. Jeg kan ikke huske, hvor jeg kom til i min lange saga om MOBA-spillene. Har I nogen holdning til, hvad vi skal spille? Om det skal være cooperative eller versus? Altså, jeg kan fortælle jer, at der er ikke nogen, det er ikke et tilfælde af min mus, den nusser Uthers nedre dele herover. Det er altså, fordi jeg er mest af det her, men det kan godt være, I måske gerne vil starte blødt. At vi så tager en co-op til at starte med, det skriver The Armenia i hvert fald. Det er måske også mest pædagogisk, at vi lige tager sådan en af gangen, stille og roligt. Så kører vi sgu en cooperative. Ser vi, om vi kan finde nogen at spille sammen med. Det er som om, Mille Dyrf, du kommer bare lige lidt for sent hver gang. Nu lovede jeg jo at spille en eller anden gang, jeg skulle spille. Var det Tyrael? Det var det vist. Ærkeenglen. Hvis man har klaret Diablo 3, så ved man jo, at der er sket lidt med hans outfit. Han er ikke helt den samme mere, som han var engang. Nå, det bliver sjovt at se, om vi spiller sammen med nogen nu, der gerne vil kommunikere. Som vi kan få en lille snak op og stå med. Det er rigtig fedt, at I er tunet ind for at sidde og se med her. Jeg er også skidespændt på, hvordan det var. Altså, det er jo lidt mystisk, når man sidder med det. Altså, det er sådan, det er både en følelse af, at endelig er det her, og er det fedt at spille. Men på en eller anden måde, så er der også nogle gange, hvor at de her spil, som man ser frem til at spille, at så kan fornemmelsen egentlig være lidt mere flad, når man egentlig får det mellem hænderne. For eksempel havde jeg det sådan med GTA 5. Jeg havde været hele nettet rundt. Jeg havde trawlet det for alle informationer om GTA 5. Jeg havde set alle videoer. Og for at være helt ærlig, så købte jeg spillet, og jeg hamrede det i min Xbox, og så satte jeg mig ned, så spillede jeg 1,5 time, og så tænkte jeg, det er da meget godt, men det er da også lidt af det samme. Og jeg har faktisk slet ikke fået det spillet siden. Men sådan tror jeg ikke, det bliver med det her. Jeg synes indtil videre, så er det lovende. Everyone wants to calm storm, sådan at sige det andet. Nå, lad os se, hvor meget estimated time, den siger. Den siger, vi skal normalt vente 74 sekunder, og jeg venter 100. Må vi lige se. Der er ikke noget sted, hvor der står, hvor mange der er på, vel? Er det mig, der er blind? Og her kan vi læse lidt om vores held forinde. Så skal vi skifte farven på vores hest. Det kan jeg så ikke endnu, desværre. Det er jo en af de ting, man tager allermest frem til i sådan et spil.
Det er at få lov til at kunne bestemme manken på ens pony selv. Nå, lad os se, hvad vi har. Vi har en punishing blade, som slår og skader fjender i området. Og hvis man bruger den igen, så teleporterer man hen til. Den har, det sjove er, at den her faktisk ikke været i Dota før, så vidt jeg ved. Men den har til gengæld været i HON, Heroes of New Earth. Det var en af deres egne heroes. Nå, vi spiller sammen med en Zerg-klat, en Tinker, Jim Raynor, så jeg ikke, hvad der var ude til højre. Hvad der gemte sig der. Jeg tillader mig lige at tappe her en lille gang. Så. Det er også lidt sjovt at se, hvor lang tid det tager den at load, når vi spiller her. Oh, det er faktisk en anden man, det her. Lad os se. The Cursed Hollow. The Raven Lord, han laver hele tiden nogle tributes, hvad det er. Dem skal man så samle ind. Nå, det er så sådan en lille ravne ting der. Hvis man samler tre af dem, så gør ravne herskeren, så forbander han fjenden og gør et eller andet med nogle forts. Nu skal vi. Hi there, guys. Se, der er lidt mere svar for de her, end der var for computeren, der jeg prøvede at snakke på den før. Heldigvis. Man må næsten formode, at det ikke er, fordi Tyrael har glemt nøglen derhjemme, men det kan være, det er en alfa. Det kan være, vi kan snyde den. Nej. Der havde jeg jo lige sat min lid til, at man kunne sende sværet ud på den anden side, så teleport til det. Nå, vi kan enten få 3 Regeneration Globes, som hele tiden giver liv, eller vi kan få 25 ekstra liv for hver level. Den tager vi. Den virker mere sådan solid, synes jeg. Og så stiger vi til hesten igen. Vi rider bravt i kamp her. Ja, man kan mærke, der er lidt mere delay, når man spiller sammen med andre spillere. Den der blob, den ser suspekt ud. Hvad gør vi med den? Vi prøver at gå over den. Det gjorde ikke noget. Prøver vi at sende svær til den. Trods at svært sidder lige i bloppen, gør det heller ikke noget. Lad os se, så har vi den her, hvor han absorberer og så eksploderer skjoldet. Og så kan vi gøre sådan, at vi tager skaden fra ham. Ja, det er sådan, at Tyrael, han kan tage noget af skaden. Så vælter vi overhovedet på dem. Hvem er det der? Det er Sonja. Er det en kvindelig barbar for Diablo 3? Det må det vel næsten være, ikke? Er der nogensinde nogen, der har spillet en kvindelig barbar? Det er lidt det samme som at spille en kvindelig dværg i WoW. Altså man skal være lidt... Ej! Ej, fos! Jeg havde lige glemt, at mit sværd det lå derovre. Der var jeg godt nok tæt på at bide i mulden. Fy for den ledrede bede. Nå, det er meget smart, at man automatisk kommer til hest, når man er tilbage i basen her. Jeg synes heller ikke, det er fordi, at han ligefrem giver ved dørene. Ham Uther der med den healing. Så jeg lige Uther heal plugs. Det er jo en anden menneske, som jeg er. Lad os lige prøve at se, om vi kan starte lidt kommunikation. Se, det er også lidt sjovt ting i sådan nogle MOBA-spil her. Det er, altså på et senere tidspunkt, så ved man absolut, hvad alle heltene kan. Men lige nu har vi overhovedet ikke styr på noget. Altså, Jim Raynor ved vi jo lidt, hvad kan, fordi vi lagde ud med at spille ham. Men Sonja har vi ikke rigtig styr på. Hvad skulle man tro, at en barbar kunne? Det er vel et eller andet med noget lifestyle eller nogle slag, der stakker eller sådan noget. Hvorfor løber hun nu herned? Der sker et eller andet her. Hvorfor er computeren... Det er en tribute! De har luret den! Skal de ikke have lov til at cancele? Okay, de går på mig. Så ud til, vi måske mister en af vores trofaste medspillere. Koranger. Alletiders Koranger. Så.
Sonja. God gamle Sonja. Jeg ved ikke helt, hvor hun døde af. Jeg har sådan ting over hovedet. Sådan en lille beholder. Der lader til at morre så meget godt med. Men jeg tror, den skyder på dem, så den er vel en følgesvend. Selvom jeg ikke helt synes, den ligner sådan en engleblidet størrelse, som Tyrael han gerne skulle have. Men Tomse ved sikkert, hvad der er, eftersom Tomse han ved det meste om det her spil. De her bots, de spiller da skræmmende godt, hva'? Nå, nu har han fået den der lille ulækre ting over hovedet. Så tager sig der. Din gamle Protoss. Ja. Nej. Der er en Sonja i røven. Hun er ikke ked af det, den Sonja der. Der er turrets overalt. Så fik hun, hvad der lignede. Så går vi tilbage til lige Amplified Healing. Så får vi bedre healing. Vampiric Attacks. Jeg har altid været en stor, stor fan af lifestyle. Basic attacks reduce your cooldowns, eller når vi kommer hen til sværen, når vi teleporter, så får vi 25% ekstra movement speed 3 sekunder. Den ene er jo rigtig god til at chase, og den anden er... Jeg tror, jeg tager den anden. Af en eller anden grund har jeg altid valgt småforelsket passiv ting. Nå, lad os se her, hvordan det går. Hernede, der har vi... Blue Skittles. Der stille og roligt skrætter det tårn der. Så har vi ham her, Tinkerdyvden med alle sine små tårne, han lader til at klare sig helt fint. Og lad os ride op og se, om vi kan gøre kort proces af Sonja. Jamen se nu med min nye cooldown ability, når jeg slår, så er jeg allerede mit svær klar igen. På den anden side, hvad skete der nogensinde noget her? Det kan være det, hvis jeg går i sådan en blob, at jeg får sådan en lille 4-årig følgesvend der. Nej, det var det sgu ikke. Nå. Jeg kan se ham, det han efterlader mig. Han svigter sin ally. Han er ikke helt så meget skade i den der, som man godt kunne ønske sig. Men på den anden side, så giver den rigtig meget movability. Og så har jeg jo så den her, den ved jeg ikke, om I kan huske at gøre, men den gør, at han tager mindre skade, og så tager jeg til gengæld en del af hans skade, så kan man jo så diskutere, om det er værd at redde en ally, der ikke engang har i sinde at heale en. Nu opmunter vi cheerer lige teamet. Så! Okay, den gør alle udødelige. Eller den charger target. Det der med at hjælpe ens hold, det er altså meget godt. Men vi skulle hellere lave den her, hvor vi charger target sådan der, og så stunner vi. Ja, Sonja. Du er ikke helt så køn mere, som du var i morges. Jamen jeg vil sige, det er også lidt mere. Altså igen, der er den typiske... Så healer han, mens jeg var på fuld liv. Men jeg tror, det var for at vise lidt god vilje. Det er noget mere overskueligt, og nu lagger det godt nok lidt på serverne. Det er noget mere overskueligt end andre spil. Det er meget, meget rent i grafikken, og det er en lidt mere simpel spilmekanik jo i virkeligheden. Jeg ved ikke, hvis der er kommet nogen nye til, så skal de være velkomne til at få en lille refresher. Forstået på den måde, at for det første er der meget kortere afstand. Det er lidt mindre kort det her. Nej. Den fik han satanede. Den kunne ikke gøre noget ved det. Og jeg tror måske endda, det er det værd, at han så dør nu. Men se, sådan et element der, det er jo for eksempel, det er jo skillbaseret, at vi ikke har set, at han står dernede og napper den der tribute der. Jeg havde ingen anelse om det. Før det tydeligvis var for sent. Så du forlader os, Armenia? Det synes jeg er groft. Vi arbejder stille og roligt frem. Jeg kan også se, at vi har mere XP. Jeg vil sige, det som jeg til gengæld synes, det virker lidt svært at afgøre det her spil, det er, hvor meget sådan skills spiller ind. Altså, det er jo også det, der virkelig afgør, om man vil blive ved med at spille et spil eller ej. Nå, det var den, jeg fik før. Så det er virkelig bare sådan en... Det er virkelig bare sådan en, som gør, at jeg skader rundt om mig. Så, Sonja, er du en goner?
Der skred hun sgu i svinget. Stillede hun de små træsutter der. Se, det er faktisk lidt sjovt, man kan jo nøjes med at smadre muren, eller med smadre porten, og så kan man faktisk komme igennem. Men det vil jo så gøre, at der hele tiden står nogle tårne, der skyder på en, så det er jo nok ikke det bedste valg, sådan, hvis man ser fremad. Ja, det tror jeg også, du har ret i, Dalton, at man vil få en bedre fornemmelse af, hvor meget skill spiller ind, og hvor meget sådan noget, hvordan selve spillet kommer til at foregå, når man spiller mod rigtige spillere. Og når man nok også har fået nogle flere spil under neglen, ikke? Lige pt. Er det hele jo stadig meget nyt. Det er da lidt fascinerende. Kæden, hvor langt væk kan gå, for det er svært at stadig komme tilbage. Nu dør jeg på det her, men jeg prøver lige. Ej, så røg det. Det er også en maksimum afstand. Men hvis I lige lægger mærke til det, så er det guldholdet heroppe i toppen, der er de første, der er kommet ind. Okay, det var det overhovedet ikke. De andre har fjernet deres base helt. Ja. Den nåede jeg at fejre lidt for tidligt. Når det er, når minions de skyder på den, så ryger de der nedenunder, tror jeg. De der små skjolde, eller hvad det er. Jamen, det er også fordi, hvis man spiller mod bots, de spiller altid på en bestemt måde, som ikke nødvendigvis er sådan, ikke rigtig afspejler virkeligheden. Det er det til jer, der måske først lige tunet ind, så det er bots, vi sidder og spiller mod nu. Man spiller til gengæld sammen med rigtige mennesker, men det næste spil, det bliver mod rigtige mennesker. Jeg tager ikke helt gå frem her, for så begynder det der tårn at skyde på mig. Men nu bliver vi til gengæld forbandet. Se, nu prøver ham der Tasser, der er kommet bagfra. Jeg fornemmer, at han kommer her. Skal vi prøve at løbe ned og se, om vi kan fange ham i stedet for? Oh, de står her. Det var da et fræk move, uden nogen creeps. De ikke ked af det. Stunner lige Sonja. Med lidt hjælp fra tårnet, så kunne det her godt blive ret godt. Så. Fik vi Sonja taget ned. Den der virker ikke så farlig, fordi man kan se, hvor den er henne. Nu tog jeg en, som gjorde min auto-attacks, de giver 100% mere skade, efter jeg har teleporteret. Så gør vi lige sådan der, teleporterer. Og så slår vi ellers igennem. Men Protoss er jo også kendt for at være lidt tyndhudet. Jeg vil lige sige, det er ikke streamen, der lagger, det er simpelthen spillet, der lagger lidt. Det tror jeg ikke har noget at gøre med min computer. Den skulle meget gerne kunne køre det her. Så avanceret ikke. Skal vi prøve at se, om vi måske kan tage den her camp? Se, om vi kan få nogle creatures med. Altså, han er jo en stor satan, ham her. Han slår også en proper næve. Ah, det kan vi ikke. Den er helt udelukket. Oh, nu kommer den anden Tyrael og hjælper. Så kan vi shielde hinanden samtidig. Så er vi begge to 25%. Hvad? Han skred. Ja, det gad han ikke. Man troede lige, han var der for at hjælpe, men det havde han ikke lyst til alligevel. Nu fik jeg så den der lille bitte beholder-ting der igen. Det kan godt være, det godt kan lade sig gøre. Ja, nu kom der en tinkerer til undsætning. Åh, den tager vi med hjem, den her. Den bliver sat i skole. Så. Så hvis jeg ikke tager meget fejl, så får vi sådan en med os nu her, ja. Tror jeg faktisk er en fin hjælp. Grave Golem. Det tror jeg, man kan se herovre. Den skader 218 og har 20.000 i liv. Og der er en Siege Tank. Det må da også være en spiller. Det er sgu også en spiller. Jeg har altid haft en stor forkaldet for Siege Tanks. Virkelig fedt unit i StarCraft. Okay, men de står fire heroes deroppe. Nu venter vi lige her til at have fået fuld mana. Det er virkelig underligt det her. Jeg har meget, meget lyst til at klikke på en shop, hvor jeg kan købe nogle ting, der bare ikke er. Altså de bønder, der bare sidder der, kunne de ikke smide arbejdstøj og hoppe i en rustning og komme ud og hjælpe dem? Så kører vi. Så her, de lille tasser, der er. Det var da. Nej!
Kom tilbage! Han kan jo heal i sådan... Ind i helvede ham her. Nå, der røg han. Uendelig healing. Nå. Nå, så kan han heal mig ved at stå og slå på mig. Hit me. Baby one more time. Ja, det kunne han godt have gjort. Det havde han ikke lyst til. Så vi virkelig kan få taget. Nej, det er faktisk dem, der fik den der curse. Så må det være de andre spillere, der har samlet de der Raven-ting. Der var lidt bedre til det, end jeg var. Bliver de slået, når smadret rammer? Ja, de bliver slået lidt. Så kommer hun lige med et lille krisehyl. Okay, nu er det også mig, der løber rundt alene, faktisk, mens vi er ved at vinde spillet fuldstændig. Okay, en eller anden skulle jo holde dem tilbage. Så. Fik vi sejr nummer 2 hjem. Gider man for at vide her. Nå, det var selvfølgelig bare den samme skærm, som vi så sidst. Der var ikke så meget der. Det er sjovt, det har Blizzard også altid været utrolig store fans af. Det der med, at man bare høster achievements, det ved I, det tæller meget. Så bliver vi glade gamere, hvis vi kan se, at vi bliver belønnet. Så fik vi 2.000 guld. Hvis det er ligesom andre MOBA-spil, så kan det være, at vi kan smide for eksempel Jim Raynor i et sjovt kattekostyme eller et eller andet. Men det ved jeg ikke helt, hvordan det er her. Lad os se her. Ja, har du desværre ikke nogen venner, jeg kan invitere endnu? Det bliver jo sjovt lidt senere hen, når vi kan spille sammen med vores, enten vores seere derude, eller nogle af de andre fra redaktionen. Nå, så fik vi... Nå, her der har vi simpelthen alle vores quests. Daily quests, free to play heroes. Skal vi lige se, hvad vi kan købe? Om vi kan investere i et eller andet? 2.000. Så er den eneste, vi kan få, det er den lille fatty her, hvis jeg ikke ser forkert. Nej, det er imponerende. Mustache of Champions her. Men udover det, så ved jeg ikke, om man har meget, vi har lyst til. Nej, vi kan også få Demon Hunteren. Er der noget, vi... Og Raynor, om Raynor ham har vi, og Malfurion. Det er lidt sjovt, det er det billige udvalg, vi har fået at se, hva'? Skins! Så kan vi få en Chef Stitches. Hold nu op. Complete Hero Quest, det kan vi så ikke få lov til endnu. Nej, jeg har trykket på Try Me. Øj. Så nu er det bare sådan et, hvor vi skal se ham i et udstillingsvindue eller et prøverum. Det er da egentlig lidt trist, man kan få lov til at prøve ham. Så er han lige to spejlæg på panden klar der. De sidder rimelig godt. Jeg er godt svejset fast på den pande, taget i betragtning af, hvordan han holder panden. Jamen, det har vi da ikke lyst til. Det synes jeg egentlig er lidt snyd. Normalt plejer det at være sådan, at man kan se fjenderne spille. Spille i forskellige skins, og så får man lyst til selv at have dem, i stedet for at man kan prøve dem. Nå, lad os se her. Vi skulle købe en hero. Skal vi ikke nappe Demon Hunteren? Det tænker jeg er det sjoveste. Jeg tror, vi napper Demon Hunteren. How may I help? Så kører vi hende. Kræfterne. Og det er jo nok sådan her, som jeg tror, at Blizzard har tænkt sig at tjene penge på spillet. Det er ved, at man kaster nogle penge efter at købe de her ting i spillet. Så! Fordi hvis jeg ikke tager meget fejl, så bliver det her også free to play, ligesom alle andre MOBA'er, der er store for tiden er. Jeg kan faktisk ikke engang huske, om Dota endte med at koste penge. Jeg tror også, det endte med at være gratis, ikke, når det kom til stykket. Det er lidt som om, det er den nye forretningsmodel. Nå. Så tager vi sgu en kamp mod andre spillere. Versus. Første gang. Lad os se, hvordan det bliver. Lad os se, hvad hun kan, mens vi venter på andre. Hun kan fyre en piercingpil ud, ser det ud til. Multishot. Forestiller sig en regn af pile. Og så kan hun hoppe. Og så kan hun få noget ekstra hastighed, når hun løber. Nå,
så venter vi på at se, om vi kan finde nogle modstandere her. Ja, det er sgu, det er flot. Men der fejler Blizzard aldrig. Lad os se her. Vi venter igen. Så ved jeg ikke, om I vil have lidt stilhed, eller om jeg skal fortsætte min historie fra tidligere. Ja, vi venter bare. Det er faktisk en ny bane, som vi ikke har fået kræfter med før. Det her, det er Blackheart's Bay, hvor der er en pirat, der er en piratus. Hvor man også skal samle dubloner. En klassiske pirat med en fod. Og så er der, så kan man aflevere dem åbenbart. Men hvis man dør, så taber man dem. Det er Sonic-stil, det her. Så kommer der måske en regn af guldmønter, og så kan man så bombardere sine fjender. Det ved man får lov til selv at gøre det, eller det er bare kaptajnen, der nyder livet. Jeg snupper lige en lille lakrids herovre. Nej, den er tom. Ej, der var en tilbage. Kender I følelsen af, at man tror, der lige er et til stykke i ens slikpose, og så er den tom? Det er en smerte, jeg forestiller mig, der næsten er værre end død. Så skal vi vælge et talent. Your hero gains 2 extra attack damage for every level. Eller vores enrage kan komme til at være længere. Vi tager ekstra damage. Skade. Hele vejen. Så rider man rundt på sådan nogle moler her. På sådan en havne ting. Det er ikke der nogen, der har tænkt sig at gå den her vej. Det gør jeg altså. Det kunne være smukt, hvis de lige op ad sådan en lille satchel der sne den der kæmpe nøgle åbnet lidt tidligere lige måde. Det kan huske, det var der store problemer med i World of Warcraft Battleground. Der var der jo altid alle mulige måder, som folk de snød sig ud i spillet, inden man det egentlig var meningen, man skulle kunne. Det er som om, at hvis folk de kan finde en måde, man kan bryde designet på, så gør de det. Specielt når det er en beta, så er der jo også stor mulighed for det. Så hvis I ser et eller andet... Uiha! Det er jo det er jo ægte modstandere, det der. Det er jo spillere. Spiller som faktisk er interesseret i at ødelægge mig. Jeg kan ikke mine abilities. Vi prøver at fyre sådan en der af. Ser vi lige den her. Ej, se nu de her nøbkager. Hvordan de bliver barberet. Hvordan de her nybegynder, de får smerten og føle. Ej, nej. Væltede jeg lige ind i fjædet. Den kunne have været dyr. Den kunne have kostet. Kostet nogle dollargryn. Prøv at se, han har jo sat sådan en helt lille armé af tårne op ham der. Hvordan skal vi nogensinde kæmpe os igennem det? Nå, vi skriver lige... Hej der til vores allies. Vi kan så åbenbart ikke få lov til at snakke med fjenden. Det vidste jeg jo egentlig godt for tidligere, men jeg havde lige lyst til at skrive til dem. Jeg har måske netop lyst til at skrive noget af den slags, som de med vilje sørger for, at man ikke kan skrive. Hvis ikke, nu løber hun helt ind i hovedet på os inden der. Tror hun, det er mormors gavebod eller sådan noget? Den der pil, hvis først den rammer et target, så går den da helt bananas. Jeg tror, det til gengæld det er lidt dumt, at vi er så mange hernede, så nu løber jeg op i toppen. Jeg tror hellere, at vi skal prøve at få optimeret vores XP ved at dræbe nogle creeps. Jeg ved ikke, om det er sådan, det fungerer, men det vil det normalt være. Eller i hvert fald, at vi selv presser lidt frem her. At man ligesom prøver at sprede sig ud, i stedet for at man bare klumper sammen. Det er lidt ligesom forskellen på... Hvad jeg vil tillade mig at kalde rigtig fodbold og miniput-fodbold, ikke? Altså i miniput-fodbold, der ser man, hvordan alle 11 spillere og målmand inklusive, de vælter rundt i en stor klump efter bolden, og alle sammen bare gerne vil have hænderne på den, hvorimod at i voksne fodbold, der kender folk deres roller. Jeg ved et eller andet sted også godt, det var meget optimistisk at komme med en reference til fodbold på en gamer-chat her, men jeg tillader mig at skulle gøre det alligevel. Så kan I også lære lidt. Every third basic attack against the same target deals 50% extra damage eller vampiric. Den er svær. Jeg har jo sagt, at jeg godt kan lide lifestyle. Men så igen. Jeg tror sgu, det er bedre, at det tredje skud, det giver mere skade. Vi hopper. Og tredje skud på det samme tegn, så kan han gemme sig derinde i busken.
Han har sådan en mønt på sig. Han har en dublon. Det skal han. Hvor har han fået den henne? Er det der, de får den? Den mønt skal jeg da have fingrene i. Mine små grådige Demon Hunter fingre. Ja! Nej! Jo! Og så ligger mønten inde på deres side af muren. Sevens. Af alle de steder, den mønt kunne ligge, så ligger den der. Hvor vi på ingen måde kan få fat i den. Og nu ved man, man kan nærmest allerede se, hvordan de kommer stormende ud. Man kan se, hvordan de bliver tiltrukket af mig, de her medspillere. Det er, som om de ikke helt forstod, hvad der var ideen i, at jeg lå heroppe alene. Ja, var det First Blood? Det ved jeg ikke. Det var sgu First Blood. Hvor var stemmen henne, der brølede det? Det synes jeg lidt manglede. Nå, vi vil gerne ind og have vores lille mønt. Kan jeg stadig ikke få lov til at komme ind og få den? Jo, så har jeg mønten. Så er spørgsmålet bare, hvor vi kan indkassere den. Og det her, det er nok nede sammen her. Så hopper vi lige op, så videre vi til hest. Så nede sammen der, så indkasserer vi lige mønten. Bliver lige nødt til lige at rydde lidt ud i de her først. Jeg er så ked af det, selvom man ikke får penge for. Se nu der, han har sgu også en mønt på sig. Han har satanede med en mønt på sig. Og så løber han. Den kylling. En kujon. Fordi han kunne mærke smerten allerede nu. Hvad ser vi? Basic attacks, decrease cooldown. Det var den lidt kedelige, som jeg tog før. Så har vi den her, hvor vi kan få optimeret skaden. Løber vi lige herhen. Ja, har du din mønt? Så er der penge, du blown til flertal, men altså, hvis man skal være helt ren, så får han kun én skaldet lille mønt. Se, vi har faktisk samlet set afleveret 6 ud af 10 mønter nu, så vi har et hæftigt bombardement incoming, hvis alt det går, som det skal. Så skulle der være 3 granater i spil også, der var Granatovic. Den er meget sej, den der pil, man skyder afsted på kuren, som så glider frem og tilbage mellem dem. Skal vi se, om vi kan få punkteret deres mål lidt her. Jeg vil ønske, at jeg ligesom Martin og Thomas fra redaktionen kunne nogle flere rigtige krigsudtryk, men det kan jeg ikke helt. Jeg ved ikke, hvad man siger i virkeligheden. Destroy the enemy's defenses. Det er også en lækker måde, hun står og skyder på, hun lige skifter mellem sine to buer. Altså Blizzard har alle dage haft sans for detaljen, det har de sgu. Det der, det er også en af grundene til Blizzard, de fejrer de andre af banen. Det er simpelthen det er niveauet af, hvor velpoleret og gennemtænkt det der spil er. Også selvom det her, det er måske umiddelbart for mig, som sådan en MOBA-veteran, der har spillet, altså spildt et halvt liv på det her i virkeligheden det, men spillet så meget, som jeg nogle gange har, så virker det lidt simpelt i sin udformning. Jeg kan se, at de for eksempel fra LoL, tror jeg, der har de taget de her buske. Det er en klassisk mekanik i LoL, hvor hvis man er inde i busken, så er man usynlig over for de andre, ved mindre de også er inde i busken. Men på trods af sådan noget, så virker det som om, det sådan er lidt mere let tilgængeligt, men også mere simpelt. Det er nok den følelse, jeg sidder og slås lidt med nu. Og det vil jo så appellere til nye spillere, men måske skræmme. Ja, den er blevet nødt til at tage. Oj! Nej! Vault! Jeg tror de... Så! Tror han kan flygte? Det kan han godt. Men det kan ham der ikke. Han er egentlig ikke en skid mande. Men nej, jeg tror netop, at det vil appellere til nye spillere. Sådan nogen som Jonathan, som sidder og skriver det i chatten. Men jeg tror måske, at det vil sørge for, at dem der spiller LoL og Dota, de vil blive i deres LoL og Dota-verdener. Det er jo et andet sted også lidt trist. Men selvfølgelig skal der også være plads til flere markeder, ikke? Det skal jo ikke være sådan, at alle er samlet i. Som udgangspunkt er det jo kun godt, hvis man kan sprede spillerne ud. Ja, der er meget at vælge imellem. Ej, hvis han kommer hen til det svære der nu, så er jeg... Attack to the release doubloons! Der gemmer sig åbenbart 5 mønter i den der. Der var en ude. Nej! Han tog den. Den er min, den der. Det kan han godt glemme. Nej! Nå, han kunne gøre mig udødelig, ham der. Men det pisser ude med mønter, og vi får ingen af dem. Hvis ham det handler ned til... Så har han nok mønter til at indløse det hele. Ej, hvor var han tæt på at dø der.
Han har nok mønter til at sætte bombardementet i gang. Det var da noget skidt. Det er meget godt, at vi stod der og arbejdede løs på den kiste der med at få mønter ud af dem. Så gik han bare lige ned og tog dem. Respekterede ikke køsystemet. Så! Gorf! Det var dit puny life, der sluttede her. Nej. Det var det ikke. Der skete faktisk ikke rigtig så meget med det. Lad os se. Giant killer. Pound basic attacks. Okay, men vi fokuserer igen på skade. Det kan være, vi skal gå ned og indkassere os pirater igen. Vi skal i hvert fald sørge for ham, der render rundt med træ. Han ikke får dem afleveret. Fordi så tror jeg... det var ham, der løb der. Så bryder helvede løs. Nej! Ja, vi kan få ham stoppet. Vi får sgu hans mønter. Jamen altså, hvor var det smukt det der. Altså, nu skal man jo nødt til at rose sig selv alt for meget, men det der, det var den spilkender, der vidste, at han var på vej ned for at betale. Nu betaler vi så alle sammen vores mønter samtidig. Så hamrer han løs på deres defenses. Og jeg render faktisk rundt med 4 mønter. Så vi næsten allerede med det samme kan starte et til. Ui, min stemme den bliver udfordret her. Oh. Nu prøver vi at sige til de andre, at de skal komme her og hjælpe, fordi der har de samlet sig. Nej! Ej, det var tæt på det der. Så fik vi til gengæld ham der, alle hans doubloons. Nå, se, så er det faktisk meget fedt spil mechanic wise, ikke? Så skal vi betale 12 næste gang for at udløse en angreb der. Og det er jo selvfølgelig sådan, så for at balance det lidt, ikke? For at vi ikke, hvis man kommer ovenpå, bare skal blive ved med at være foran møntmæssigt. Men nu tror jeg lige, jeg går ned. Og sætter mine penge i banken. Choose a talent. Deal extra damage to. Der er slowed, rooted eller stun. Det kan jeg ikke. Jeg vil hellere kunne tumble 2 gange. Kan vi prøve at gøre det? Fort destroyed. Og det er en fed ability, den der. Den er helt sikkert brugbar. Nå, lad os se, det ser ud som om, at de fokuserer på bunden. Og så skal man jo igen lige tænke det der taktiske valg. Skal vi så prøve at gå op i toppen? Og så se, om vi faktisk kan gøre det hurtigere end dem, eller skal vi gå ned i bunden? Se nu der. Han er jo en omvandrende punkt, ham der. Han er jo fyldt med jødebuld. A sack of money. Så fik de der lige min ulti. Nej, men altså. Skriv lige, too easy. Og det kan man ikke skrive i all. Se, det er igen også mit bad behavior, der skinner igennem der. Det skal man aldrig skrive til modstander. Man skal ikke sidde og sige, det er for let. Så. Får de bombardement nummer 2. Det er også meget fedt, ikke? Se, så er der sådan en detalje med en ulækker mange øjet hegn med uendelig mange tænder. Det har de også lært af LOL, det der med, at der skal være lidt liv i omgivelserne. Det skal ikke være for kedeligt og gråt. Der skal være sådan lidt, der skal ske noget i omgivelserne også. Som for eksempel den der haj, der ligger der og vrider lidt. Skal vi prøve at se, om vi kan besejre de her? Det var da et par svækling. Og der var 2 doubloons i dem. Det var da næsten skuffende lidt. Man har sådan lidt håbet på noget mere modstand, end hvad de kunne give. Nå, lad os se hernede. Der kommer en Tyrael. An ally has been slain. Det var da egentlig ikke. Han er heller ikke så troende, synes jeg. Han troede nok også selv, at han ville kunne være en lidt større trussel, end han viste sig at være der.
Jeg er lidt i tvivl, om de også kan se de der orbs, som jeg kan se, eller om vi har hver vores. Jeg vil næsten tro, de også kan se vores, altså sådan, så der er kamp om det. Men det er ikke til at sige, sådan set. Det er igen også noget, man må finde ud af, når man har spillet lidt længere tid. Det lader der til, at der er en fest, jeg har misset hernede, hvor jeg ikke er blevet inviteret. Nu må vi lige... blive en del af den. Jeg tror, de kan få fat i mig her. Det var en afledningsmanøvre. Så! Sådan der, triple kill! Jeg har så ikke noget mana tilbage lige nu. Nej! Nej! Oh, der kommer alliancen her. Og så lige den sidste lille pil. Quadra kill! Jeg tror ikke lige, man skal ikke lade sig narre ham der. Nej! Han så ellers rødt. Men jeg er jo også en omvandrende skydeskive lige pt. Nu hvor jeg render rundt med 6, det kan de jo godt se. Det må de jo også gerne have del i. Nå, okay, så det der har jeg faktisk ikke læst. Der står der, at når man skyder med sine basisangreb, så får man en stack af hate. For hvis man får 8, så bliver man en rage, hvor man giver 25% ekstra attack damage og 50% attack speed i 5 sekunder. Ved om det er det samme target? Nej, det er det ikke. Man skal åbenbart bare angribe sådan en succession. Så gentagende gange. Jeg tror også på et højere niveau nok det der, som der også blev nævnt i chatten. Altså, der kommer der mange elementer i spil, som man skal sørge for hele tiden at tage de der camps, og der er meget større ræs efter doubloons i sådan en bane som den her. Jeg tror, der kommer til at være meget mere med junglen, at man skal have styr på den, end vi har lige nu. Men man kan faktisk godt mærke mod dem her, jeg spiller mod lige nu, at jeg har noget mere MOBA-erfaring, end de har. Som på det double kill der før. De ved ikke helt, hvornår man skal gå frem og tilbage. Nej, se, det er faktisk kun mig, der kan se den, for ellers ville han vel tage den der. Nej, nu tog den faktisk. Eller hvad? Forsvandt den bare? Nobody will ever know. Der lignede lige, han fik sin egen healing. Hvorfor afskyder du egentlig Dota? Var det for elitært? Eller var det miljøet? Er du en af dem, der også synes, at der var for mange røghuller i det? Det kan man sgu ikke få tænkt dig i. Nå, der kunne jeg få en, som gør, at mine skud de åbenbart bouncer til to nearby targets, eller jeg kunne vælge at teleportere et helt vilkårligt sted ind på kortet. Hvis det var på tværre niveau, så er der ikke nogen tvivl om det der med at kunne teleportere et vilkårligt sted, det ville være det stærkeste. Hvis så kan man jo komme alle ens holdmedlemmer til undsætning, så redde dem i pressede situationer. Jeg tror lige den her, der er vi så tæt på at være inde i deres base, at det bedste er, at vi bare kører dem ned. Så jeg får noget mere skade. Der har vi Gorf, vores gode gamle ven Gorf. Jeg har sådan en idé om, der er så få, der spiller det her spil, at det godt kan betale sig at lære deres navn at kende. Så man kan få nogle modstandere, man har mødt igen og igen. Nej! Der var et eller andet, der sparkede for nogle dollargryn der. Det er lidt sjovt, den der ability, vi behøver faktisk ikke rigtig ramme med den. Den leder selv efter targets. Og det lykkedes faktisk dem at få styr på det der skib der i midten. Skal vi lige have fuld liv der. Jeg kan se, I faktisk ikke rigtig kan se min mana på streamen, men jeg tror ikke, det er så vigtigt. Lige pt, hvor meget jeg har i mana. Det er ikke... Mit indtryk so far er ikke rigtig, at mana er et issue. Altså mana, det kommer og går sådan lidt. Synes jeg. Men der er nok igen også noget med niveauet. Hvad sker der, hvis... Så får vi mercenaries, hvis vi tæver de her, står der. Det er meget fint, der er sådan en lille forklaring på det hele, synes jeg. Hvad der sker, hvis man gør det og sådan noget. Så er det lidt mere overskueligt til at starte med i hvert fald. Just hard push this top, siger Uther. We can push harder than they can. Det er hans vurdering i hvert fald. Det er nok ret i. Hvad vil han heroppe? Okay, der er en ordentlig blæksprut. Jeg tror gerne, han vil have lidt assistance på den her. Der var også en felt, jeg ikke skulle være blevet stået i.
Jeg tror først lige, man skulle se at besejre det der svin af Blackthorn. Den er gigantisk. Så har vi ham der med. Det er jo lige før, der vælter penge ud af vores bagender nu, så meget vi har her. Har vi egentlig ikke 16 sammen? 11? 13? Må ikke, er vi vores sidste spiller? Ja, det kan også være jeg tror bare, vi skal følges med ham der. Daddy Doom der. På sine tunge ben vandrer afsted. Det kunne være lidt interessant at få at vide, hvor mange der er kommet ind i betaen. Så! Han fører godt an, ham der. Sådan der. Skal den skæres? Skal vi bare lige tage ham der med? Ham burde jeg snilt kunne tage en ved. Ja, ja. Sådan. Så skal vi bare herned. Jeg håber lidt, at der er noget ranking, så vi kommer til at spille mod bedre. Nu må vi se. Victory. Så. Det er jo noget anderledes end at se mig sidde og spille LoL her. Hvor en af de få ting, jeg mester, det er at tabe kontinuerligt.